Okay. Det her ikke i rute. Ja, er den for tæt på den nu, eller skal? Måske var det, fordi vi tog bussen ud til ikke i rute, med livet i hænderne, uden rigtig at kunne bruge det. I en bus af lort til en vanvittig verden, med munden så fuld af pis og raseri, at vi ikke mere magtede at sluge det. Som et hjerte hele verden hele tiden er trådt på, uden at kunne overmande eller kue det. Det er som om de tror, der er noget galt i at blive rystet. Som om nogen kan spærre et hjerte inden andre steder end midt i brystet. Og du kender sandheden så godt, at du kan snære den, så det gør du growler ud mod hele verden. For hjertet ved, hvordan man bygger et ægte forpulet fængsel. Det gør man med savn, som er mast ned i smatten af 5.000 tons længselfuld længsel. Og selvom det bare er 2 ord, længsel og savn, er hvert bogstav i de ord et ansigt, og hvert ansigt sidder på et menneske med et navn. Og selvom du var den eneste, der holdt ved, så vidt folk ved, og derfor stadig har din kæmpe store rasende stolthed at være stolt over, kan det stadig godt blive lige lovligt koldt, når du sover. Jeg fandt tage den bus, der fik os til det her forpulede stoppested. Og så ikke noget lort, der ikke er noget Fernet Branca, vi kan fylde vores tørstige kroppe med. Indtil det er forbi, indtil vi er fri, indtil der ikke er mere spinat, de siger, vi har jogget i. Eller bare fjer og sokker og gokke i. Indtil de her mure falder sammen ligesom dårlige tærter, og solen igen skinner direkte ind i vores stolte, frie hjerter. Du ved det. Tak skal du have. En af de linjer var lige ved at få mig til at tryde, så tænkte jeg, hvad kan det nu handle om? Nå jo, min øl. S til det K til det Å til det L. Skål. Nej. Det er fest, når bajer der. Det er noget af det fedeste, man kan få ind på bajer. Det er fandme bajer. Yeah. Okay, så tjek den her. Den er til din far. Du troede, du var bedre og smartere end alle de andre sølle bastarder. Troede på tv-nonsens, troede på gøjl, troede, at hvis du faldt, så faldt du på fløjl. Men hele verden er nålen begravet i din arm af en stiv pik, der bøvser langt op i din tarm. Du tog stolt imod den, gik glad ned på alle 4, nu tror du ikke mere på et eneste ord, du selv siger. Bulrer bare fjern som store trommers tomme tordnen, mens du blinker desperat hen bag dine tomme øjnes triste sorte. Sortnen. Sortnen, det er det nye sort. Skulle jeg helst sige fra nogen, der åbenbart bla bla bla. Okay, så kommer der sådan en anden lille fragget her. Det går sådan her. At tage natten på som et kondom, uden af den grund at kunne vide sig sikker mod morgendagens betændte kønssygdom, er den eneste måde. Fordi gadens gjaldende kaldt, der ligesom byen hænger fast på læberne om natten som cigaret eller kys eller tunge knytnæveslag, mens de her vagabundfødder æder kilometerne op i benene. Og du bemærker via tankeoverførsel til dig selv, at engang også spanske legeknægte, nazister, morder og måske endda konger har gået her. Lige her, hvor du går nu. Og du tænker måske på, at en skønne nat langt ude i fremtiden vil et af dine børn også gå her. Lige så forbandet langt uden for verden. Lige så forpulet, fortvivlet og hensides din egen hjælp, som du lige nu er hensides deres. Og måske vil de spekulere på, hvad helvede egentlig var, der skete, eller hvor det alt sammen blev af, og hvad det måske betyder, hvis det betyder noget overhovedet. For natten er lige så enorm som en seng, når du er ensom. Og det eneste, der rigtig taler til dig for tiden, er den malende måde, kilometerne forsvinder op i dine fødder en for en. Nu er jeg lige ved at græde. Her var det her øjeblik, hvor her er den frække side på Garfield, og okay, der kom til at... Jeg kom til at skyde den af på den side-agtigt. Okay, det har jeg læst på nettet på Google. Den vigtigste regel inden for poetry, det er, at man aldrig må bruge ordet delfin i en tekst. Så tænkte jeg, hey, vi mangler en tekst med noget delfin, shit. Hun drømmer en ældgammel skov med delfiner under sin hud. Han drømmer bare om at få lov om at komme ind, mens hun svømmer længere og længere ud.
Hun drømmer, at når man elsker sig selv, er det sig selv, man tugter. Og midt i det hele ved hun, at det er vigtigt at være opmærksom på, at hendes eget lort nok også lugter. Så hun fejrer himlen for evigt snoksovende på jorden med arme og ben spredt, ligesom hendes forkrøblede sind, med tæerne brændende sydpå og ansigtet frosset fast i Norden, med skovbundens blomstrende blomster ud gennem hullet i kraniets ene kind. Den fik jeg rimelig meget respekt for i Prag for 3 år siden. Okay, undskyld. Okay, jeg gør virkelig mit bedste, men det er svært, når man ved, at man skal dø lige om lidt. Og ikke har så mange penge, så hvis I kan undvære nogen, så... Okay, så laver en her, som... Har jeg lavet en til jeres far, fordi så er den her til jeres mor. Indtil jeg er kendt og hot, må du massere min fede vagina lige så vådt som Søren Vintegodt. Fordi jeg vil have dig at være lykkelig i, men ikke nødvendigvis 1 million eller en pengetank, jeg kan dykke i. Og vi vil have hinandens kærlighed og måske et falsk guldur, når vi går ud af os selv og går på røven eller landvejen eller bare på pension. Og nogle gange, når kærligheden alligevel ikke gik, så ringer vækkeuret, og så ved vi godt, at livet er døden, og det her er det forpulede helvede, vi fik. Nu er der en og anden, som bliver bekymret, og det forstår jeg godt, det er der grund til. Ingen af jer, der er herinde, kommer til at overleve. Tænk over det. Og det gør mig så ked af det, men jeg er nødt til at fortsætte. Skål. Fuck. Ind i næse. Skål. Nu det betyder at være alvorlig. Undskyld. Det er noget, jeg har lært på... Jeg var kommet... haft noget sort arbejde med noget rengøring, og så kunne jeg tage sådan 400 kroners kursus på forfatterskolen. Og så lærte jeg bøvsen, altså hele den eftermiddag blev vi bare trænet simpelthen i bøvsen, som hvordan den har været for Brandes. Brandes brugte bøvsen på sin egen måde. Hvordan Schopenhauer kunne kigge ud over måske 3, 4, 5.000 mennesker og bare bruge bøvsen på en måde, der fik dem alle sammen til at tænke, wow, okay, der er en mening med livet. Det er ikke kokain, jeg er bare snottet. De forstår. Okay, så kommer der en lille frækker her, som går ud til jeres bedstemødre. I går popper i morgens ketogener, som hvis nuet sagde, jo, lad være med at lægge nogle planer. Så hver sekund popper ligesom korn, der er splinter i tidens øje, der er udslugte hjerter på hver en torn. Det var faktisk Nietzsche, hvor jeg bruger noget dybde i så er der den måde, det som angår dig og mig aldrig ankommer på, fordi der er sterin eller latex på både må og få og på eksistensens overhud. Gud, jeg kan virkelig snart ikke regne noget som helst ud. Så jeg gør som de andre, jeg snærer, lider, dropper sekundets desolider, cowboyder mine indianer, tarsaner, randestensdjunglens lianer, stenograferer i morgen fra nuets ketogener. Generation, vi fik aldrig begyndt. Ungerne, der blev oldinge uden så meget som at være til pynt, som fik kuligheden pisket ind og ordet forkyndt. Uanset hvornår du starter, er det forbi, før du får begyndt. Sådan er det at have sex med min bror. Det starter godt på nettet ofte, men så bliver det bare dårligere.